det er på en eller anden måde cool at kunne skabe noget ud af ingenting. Skabe noget på computer, man kan se, bliver trykt og bliver delt rundt, og folk kan genkende det. Og det er lidt et fag, man er stolt af at altså, gøre. Det fede ved det er, at man kan skabe billeder på milliarder af forskellige måder. Og at skabe det perfekte billede, det er jo altid det sværeste. Men at kunne gøre det og se, at det dur, og se det i bybilledet, det er vildt fed fornemmelse. Altså, de værktøjer, det er din hjerne, så du bruger den hele tiden, også når du kommer hjem. Du kan ikke lade være med at stoppe med at tænke på det her, men det var fordi, du brænder for det. Det var vigtigt, at man er glad for at gå på arbejde, og et sted som her, hvor der er masser af unge mennesker, og ja, også ældre og sådan noget. Det, altså, der er god kemi, og vi har det godt sammen, og vi griner tit, og jeg var lige fyldt 17, tror jeg, ja, da jeg startede det hele af. Og det var lidt specielt, fordi alle mine venner, de er jo taget på gymnasie, og på ja, alt muligt andet, ud at rejse noget, og jeg har altid været besluttet på, hvad jeg gerne vil lave. Så for mig var det ikke svært med at bare ja, søge videre. Altså, jeg vidste bare, det jeg skulle lave. Vi lægger rigtig, rigtig meget vægt på, at lysten er der, og at viljen er der. Fordi hvis man har den, så skal man nok komme rigtig langt. Der skal være sådan en eller anden indre flamme, som man kan mærke, denne her ild, den kan vi puste til, og så kan vi få rigtig, rigtig meget ud af det sammen. Jamen det her, det er jo ikke sådan et sted, hvor man stempler ind, og man stempler ud. Den kreative branche er jo et sted, hvor man hele tiden nærmest er på, og den gode idé, den opstår nogle gange, når man ligger i sengen om aftenen og ingen har tid til det. Den opstår, når man sidder sammen med nogle venner. Den opstår, når man er i dialog med noget helt andet, end man egentlig troede, det var der, man skulle finde den gode idé. Jeg drømmer om at kunne, hvad skal man sige, være en stor finger i spillet. Få lov til at designe nogle af de helt store grafiske identiteter, eller kampagner, eller logoer, eller et eller andet, nogle store virksomheder. Det synes jeg, det kunne være målet.